Den 11. september 2001 kl. 8:45 fløj et American Airlines fly ind i nordtårnet af World Trade Center. Cirka 18 minutter senere fløj det næste fly ind i det andet tvillingetårn. Tårnene kollapsede begge to cirka en halvanden time efter, at de blev ramt. Aktionen var iværksat af Osama bin Laden fra Al-Qaida. I 9/11-angrebet var der 4 kaprede fly indblandet. De 2, der fløj ind i tvillingetårnene, et, der fløj ned i militærbasen Pentagon, og det sidste fly, der styrtede ned på en mark i Vestpennsylvanien. I alt var der ca. 3.000 mennesker, der mistede livet, og skadeomkostningerne kom helt op på 17.787 milliarder danske kroner. Angrebet på World Trade Center var et kæmpe gennembrud inden for terrorisme, og det var først der, at man virkelig fik fokus på terrorisme. Efter terrorangrebet på World Trade Center angreb USA Irak med den påstand om, at de havde masseødelæggelsesvåben og derfor kunne udføre et nyt terrorangreb. Krigen har kostet mange liv, og vi i Danmark også er gået ind i krigen og har mistet danske soldater. Krigen har også skabt rigtig meget splid mellem Mellemøsten, Europa og USA. Efter angrebet blev der rigtig meget usikkerhed omkring aktiemarkedet, og folk trak deres penge ud af USA og investerede dem andre steder, da der blev så meget nervøsitet omkring USA og det, at man nu kunne få ram på en af supermagterne. På grafen kan man se, at aktierne falder, og det er først her i de senere år, at USA er på vej op på samme niveau, som de var før angrebet. Ligesom med aktiekurserne blev der rigtig meget usikkerhed omkring olieforretningen også. Oliepriserne steg rigtig meget lige efter angrebet, som man også kan se på grafen. Dette var også på grund af den nervøsitet, der kom omkring USA, efter det blev ramt af angrebet på World Trade Center. Efter terrorangrebet har sikkerhedskontrollen over hele verden ændret sig markant. Lufthavne er især blevet fokuseret rigtig meget på i forhold til ekstra sikkerhedskontrol af ind- og udrejsende. Det har også påvirket import og eksport over hele verden, da der er kommet en masse nye regler omkring, hvad man må og ikke må importere og eksportere. Mange gange skal man også have godkendt sin import eller eksport, før det kan blive muligt. Dette gælder både for privatpersoner og firmaer, små som store. En anden konsekvens af terrorangrebet mod World Trade Center var drabet på Al-Qaidas leder Osama bin Laden. USA havde i mange år efter terrorangrebet forsøgt at opsøge ham, men det var først den 2. maj 2011, at det lykkedes amerikanske soldater at skyde Osama bin Laden, som befandt sig i et hus i Pakistan. En anden meget stor konsekvens af terrorangrebet er den stigende diskrimination mod muslimer. Efter terrorangrebet er muslimer blevet set meget ned på, og det er desværre blevet sådan, at man nærmest mistænker alle muslimer for at være terrorister. I lufthavne er det altid muslimer og arabiske udseende, der bliver stoppet og ført til ekstra kontrol. Et andet eksempel er Mohammed-tegningerne fra Danmark. Dette er jo også stor diskrimination, og man ville ikke kunne lave sådan nogle tegninger af f.eks. jøder, uden at der ville blive en hel masse ballade. Efter terrorangrebet har mange troet, at det er okay at diskriminere alle muslimer.